Når du køber en cykel ved Bilka, så tager det kun 5 minutter at samle den. Du får den leveret sådan her, og nu vil jeg vise, hvor hurtigt det egentlig går. Cyklen bliver leveret sådan her, og når vi mener samletid 5 minutter, så drejer det sig kun om, at styret skal justeres, så det vender retvendt. Du skal være opmærksom på sadlen, den skal passe til din højde, og du skal være opmærksom på, at du skal have spændt pedaler på. Jeg vil nu demonstrere, hvordan det kun kan tage 5 minutter at samle en cykel fra Bilka. Som sagt, du må være opmærksom på pedalerne. På pedalerne er der tydeligt markeret nede for enden, om det er L for venstre eller R for højre. Jeg starter med at kigge for enden, og der står R for right, så jeg starter med den højre. Altid montere pedalen på pedalarmen med fremdriftsretningen. På den måde kværner du gevindet, og du ødelægger ikke pedalarmen. Det er ikke nok bare at spænde pedalen på sådan her. Det er altid vigtigt at efterjustere og efterspænde, så du er sikker på, at den sidder rigtigt, og du ikke skader dig selv. Jeg vil nu gå i gang med at justere styret, så det passer. Til det skal jeg bruge umbraconøglerne, som fulgte med i sættet hertil. Det gøres ved at løsne styret og fjerne den lille plastiktab, som sidder her. Og deri er også en umbraco-skrue, du skal justere. Når du skal montere et styr på frempinden, er det vigtigt, at styret sidder centralt. Via disse riller, som sidder inde på midten af styret, kan du altid tjekke efter, at de styr passer. Sørg for, at det sidder i midten. Sådan. Og spænd efter. Pas på med ikke at spænde for meget til i den ene side, uden at du også spænder i den anden. Når det er gjort, sætter stuten på igen. Og frempinden er monteret. På nogle af styr, der sidder bremseklonen bagved i forhold til ringklokken. Dette løses heldigvis nemt ved blot at justere ringklokken, få den skruet af, skubbet til siden og skubbet forbremsen fremad. Sådan. Dernæst skrues ringklokken på, så du kan passe med tommeltotten. Og bremseklon strammes ved blot at dreje denne umbraco-skrue. Sådan. Hvis behovet for at justere sadlen skulle opstå, så gør du det hernede ved umbraco-skruen. Det gøres ved at skrue den ud. Få den passet så højt den passer, og spænd efter. Sådan. På alle vores cykler medfølger der cykelmanual. I denne finder du en masse gode fifs og råd, og således er der også plads til, at du kan notere stelnummer i tilfælde af tyveri. Det var det. Det gik mindre end 5 minutter, og du er klar til at cykle en dejlig tur.